Okay, så i den her opgave, i første opgave skal vi lave en sætning, hvor minimum 6 forskellige ordklasser er repræsenteret. I min der er altså, pigen løber gennem den smukke skov, mens hun hopper over stenene. Der har vi pigen, som er substantivet, løber, det er verbummet. Igennem, det er præpositioner. Så er der den er neutral. Smukke, det er et adjektiv. Så er der en skov igen, det er et substantiv. Så er der mens, det er en konjunktion. Hun, det er pronominer. Hopper, det er et verbum. Og over, det er en præposition igen. Og stenene, det er så igen et substantiv. Og det der er specielt ved dem, det er at for eksempel substantiver, det kendes ved at der kan sættes en eller et foran, altså en artikel foran dem. For eksempel en bil, et hus, eller man kan sætte en eller et efter dem, så bilen eller huset. Og så er der substantiver, eller verber hedder det. De kendes på, at man kan sætte at eller jeg foran, for eksempel at løbe, eller jeg løber, eller jeg løb, for at bøje det. Og det der er så specielt ved dem, det er at et væsentligt kendetegn på dem er at det er de eneste, som kan bøjes i tempus. Så er der adjektiver. Adjektiver, de kan bøjes i køn eller tal. Det vil sige en stor dreng, det er et fælleskøn, så der drengen er stor. Så der er pronominer. På dansk udgør pronominerne en uensartet gruppe, hvor nogle bøjes i person og tal. Og i andre køn, der er det køn og tal. Desuden er det netop ved pronominerne, at vi på dansk finder rester af et kasussystem. Så et eksempel, det er, at han har en sød kone, eller hun ser kærligt på ham, eller han elsker hende. Så der er præventioner. De kaldes på dansk ofte for kasseord. De udtrykker nemlig ting, position i forhold til, altså i et forhold. Det vil sige, altså kassen, som står på noget, altså den er i kassen, på kassen, over kassen, under kassen, ved kassen. Så det forklarer noget om, hvor objektet er i forhold til det. Så er der konjunktioner. De sidestående konjunktioner forbinder størrelserne af samme kvalitet. Det vil sige 2 hovedsætninger, 2 ledsætninger, 2 infinitiver eller 2 dele af en sætning af et sætningsled. De fungerer som en slags lighedstegn, forstået på den måde, at det der står på de sider, de 2 sider af den sideordnede konjunktion, altid skal være samme slags. Det er sådan lidt om de forskellige klasser. Så skal vi så på opgave 2. Der skal vi så udarbejde 3 sætninger. En på dansk, en på engelsk, og så en på tysk. Og alle i en forskellig form. Så valgt her. Hunden løber over vejen. Det er en nutidssætning. Og så the dog run across the street. Det er så datid. Og der Hund ist über den Weg gelaufen. Det er så før nutid. Jeg har lige forklaret de andre, eller alle de forskellige, og så har jeg også opgave 3. Der skal vi lave først sætning 1, som skal indeholde minimum et subjekt, et verbalet, samt minimum et objekt og et adverbbillede. Og der har jeg sagt, damen spiser bolsjer og chokolade hver dag. Der er vi kan se, så det er subjektet, det er så x, det er damen. Så er der verbalet, det er en bolle, eller en cirkel, det er så spiser, det er noget damen gør. Objektet, eller genstandsled, det er bolsjer og chokolade, fordi det er noget fysisk noget. Og så er der så adverbialet, som så er hver dag, fordi det er noget hun gør hver dag. Og så i B'eren, der har jeg så, drengen vil være læge, fordi han vil hjælpe de syge.
Jeg har så sagt, krydset, det er så subjektet, det er drengen. Og cirklen, det er verballet, det er, han vil gerne være. Og så har jeg læge, det er så subjektsprædikatet, det vil sige en bolle med kryds ind i. Og så har jeg, så er der så ikke noget genstandsled i. Men der er altså et adverbialled, som så er fordi han vil hjælpe de syge. Og det er sådan det jeg har for nu. Så tak.